Bocelli har malet det her billede med en ret snæver farveskala af gule og brune, rødlige, lidt sort og lidt hvidt. Og det betyder, at han har kunnet anvende nogle af de mest bestandige pigmenter, som fandtes på det her tidspunkt i slutningen af 1600-tallet og begyndelsen af 1700-tallet. Det er nemlig især det, vi kalder jordfarver, han har brugt, og det vil sige forskellige jernforbindelser og andre forbindelser, som findes i naturen, som simpelthen kan graves op af jorden og forarbejdes til pigmenter. Og den hvide, han har brugt enkelte steder, for eksempel her i højlyset og herovre i blandingerne med farven, er det, vi kalder blyhvidt, som var det eneste hvide pigment, man havde dengang, som er en blyforbindelse og kunstigt fremstillet. Og det er også et meget stabilt pigment. I venstre side af billedet kan man fornemme det meget grove lader, Bocelli har malet på. Herovre kan man se, hvordan det findes i overfladeteksturen. Og det er ikke så sjældent at bruge den type groft lader i 1600-tallets Italien. Man kan også nogle steder fornemme den lyse grundering, der hvor baggrundsfarven for eksempel er lidt mere åbent malet. Der ligger sådan nogle grove strøg nedenunder. Til trods for den her begrænsede farvepalet, så må man sige, at Bocelli har malet sit motiv meget differentieret. Han malede hovedsageligt opstillinger af frugt og fisk, slagterivarer osv. Og man kan se på det her maleri, at han har været meget fortrolig med sit motiv, med det stoflige i det, og også hvordan han har vidst, hvordan han skulle gengive det med sin oliefarve. Et andet billede med en meget begrænset palet og man kan sige en nedtonet farveholdning, men som er meget mindre udtryksfuldt malet end det her billede, er Johann Salomon Wahls portræt af Gerhard Morell.